Jo. Hej og velkommen til Alma og Emmas nye blog. Det er mig, der er Emma, og hun er Alma. Smart. Og vi sidder lige i køkkenet lige i øjeblikket, fordi at der er bedst netværk i køkkenet. Så derfor der er lidt dårlig grafik, tror jeg. Ja, sådan et eller andet. Tro mig, vores videoer og andre videoer, det bliver meget anderledes og bedre kvalitet end Vores blog, der kommer til meget at handle om mode og tøj og alt muligt, og hår og alt muligt. Selvom vi ikke går make-up til dagligt, så kan man nu stadig godt lave nogle videoer med make-up, så det har været tænkt os at gøre. Så I kan både subscribe it, og I kan skrive thumbs up. Og I kan skrive spørgsmål til det, og hvis I har nogle ting, I gerne vil have svar på eller noget, så kan I bare skrive ind til os ved spørgsmål. Vi vil meget gerne spørgsmål, fordi vi svarer altid, ikke? Altså, vi svarer altid. Ja. Så vi kan holde på det. Vi svarer altid, og vi lover det, og hvis vi er løbet tør for idéer, så kan I også skrive til os. Ja. Men skal vi nok lige skrive først. Ja. Vi ses. Vi ses i vores næste videoer. Der kommer nok en i morgen, regner vi i hvert fald med. Ja, ellers så, vi har også lavet, vi skal også senere i aften lave en blog inde på Bloggers Delight. Fordi vi har sådan en skønhedsaften i aften. Mig og vi skal sove sammen. Det med hende. Og så man kan se computeren i baggrunden. Nå, men altid. I vil nok komme til at opdage, at Emma og jeg, når vi laver videoer sammen, så har vi utrolig sorte humor. Men det hedder altså A-humor. Altså A. Og der er aldrig nogen, der fatter vores humor, men det må jeg altså leve med. Og så kommer jeg også til at foregå sådan, at hvis nu jeg er en dag, hvor jeg keder mig, jeg ikke har noget at lave, så vil jeg også komme til at lave en video, eller det omvendt ved Emma. Og så når vi er sammen, kommer vi selvfølgelig til at lave videoer. Så sådan vil det foregå, og så håber jeg bare, at vi snakkes. Hej hej! Og velkommen!